Altså, velkommen tilbage til Ludigovo. I sidste episode, der arbejdede vi jo en hel del med nogle kartofler, og det skal vi også en lille bitte smule af, og det er sådan set egentlig, fordi vi skal bruge traktoren. Ellers kunne det egentlig have været lidt lige mig. Ved den der kan vi lige sætte i gang med at køre lidt videre. Fordi jo flere vi kan få frilagt de her kartofler, jo bedre bliver det egentlig. Det går under mig, man kommer til at sidde fast heroppe i alle det her buskage. Og måske hvis jeg laver den kartoffelmark selv, så vil jeg nok lave et andet system i det forrige. Så er det for den startet op, for den sænket, og lige få den kørt lidt ind i række. Cirka der. Og firework. Sådan set egentlig bare køre rundt og mor sig der. Vi skal bruge den her. Der er en lille smule i vognen. Vi kan egentlig bare køre herop, og så starter. Og vi kan jo egentlig bare lige tage lidt foran. Det var sådan set egentlig vist det, vi var vist sidste gang. Jeg kan ikke sænke den der. Hvor man skal sænke, det tror jeg ikke. Men så er det fordi, det er den forkerte, der er markeret. Jeg kan lige tage en omgang mere. Eller to. Så har vi måske også et læs. Vi lige skal tage det med derop af. Vi smider selvfølgelig optageren hernede. Men også med at tage vognen med op. Så er min plan. Jeg har været inde og prøve nogle forskellige vogne. Og det gik ikke efter plan A, det kan jeg lige så godt sige. Det gik faktisk mildest taget helt af H til. Så min idé er at tag kartoflerne op i den vogn her, kører hen og læste dem af på marken. Så kan jeg læste dem derfra. Og det vil være klart det nemmeste. Og hurtigst og billigste, fordi vi har jo egentlig en stor vogn. Som vi kan fylde dem i. Og man tager ikke så mange kartofler på den mark her, når jeg er færdig. Og det er frås. Så er nogen sådan set egentlig fuld. Vi kører og sætter optageren et eller andet sted. Kører lige herhen igennem. Det blev selvfølgelig hurtigt fuldt på sådan en omgang, men jeg håber, at når vi kommer i gang med at køre lidt frem og tilbage, at vi kan køre lidt længere. Vi kører lige herud og sætter. Er han i gang dernede nu? Det ville da være helt imponerende, hvis han fortsætter med det pjat. Se, der skred optageren lige ud, og det er sådan set lidt det, der sker, når jeg sætter en vogn på, der er en lille smule for stor. Det er, at den bare glider. Og så trækker den optageren skæv. Det er jo måske også en lille smule klart med den der tynde trækbom, den kan jo ikke engang binde kald fast i, uden den kan bøje den, hvis den bruges ud. Og vi drøner op til fabrikken, og så får vi lige det her fyldt i. Vi lige tjekker, om der mangler noget andet deroppe. Det tror jeg ikke, der gør. Ups, undskyld bil. Åh, der var lige en bil mere. Og vi er i januar. Belysningen er ikke så god i januar, kan jeg sige. Det er faktisk ret mørkt. Vi laver nogle forskellige ting på det her map, som man normalvis ikke lige kan gøre i de forskellige måneder, men det er lidt lige meget. Nå, jeg drøner op og skulle lige have det her læsset af, og så skulle lige ind og kigge, om vi skal have fyldt nogle paller over i fabrikken af en eller anden art. Så skal vi lige have svunget rundt ind i riggeren her. Den var der. Og imens den sådan set lige tipper af, så skal vi lige have herhen og kigge, hvad vi har. Vi har kartofler i massevis, vi har lidt vand. Premium kartofler har vi ikke, men det er så fordi vi ikke vælger at lave nogen. Så har vi noget fedt, det er super godt. Vi kræver nogle sojabønner, når vi løber tør for det. Så har vi starch. Det er sådan set egentlig godt. Smid en palle hen. Har æg, kunne vi også godt bruge lidt mere af. Jeg har lidt pomfritter. Men jeg opdagede egentlig, at pomfritter, det giver måske lidt mere end pandekager. Vi kører lige ned og kigger. Pomfritter 4.000. Pandekager, ja, det er cirka det samme. Det, ja, vi kan så finde noget, der giver mig et mærke om. Jeg skal overhovedet ikke lave kartoffelsalat eller kroketter eller nogen værens ting. Vi bliver aldrig færdige med at samle ting og sager til det. De to der kan vi få solgt. Det kunne jo være, at vi kunne gå ind og kigge, hvornår vi egentlig kan få mest for dem. Hvor vi kunne her.
Juni og juli. Ja, yeah, wow, vi er i januar. Vi er, det er absolut det laveste, vi overhovedet kan få. Det kan være, vi skulle gemme dem i nogle måneder. Ja, alligevel. Det er 1300 i forskel per 1000 liter. Hvor meget er der i en paddel? Der er 700 liter. Der er 1400. Det vil sige, det er omkring 2000, vi kan få ekstra for de to der. Det er jo selvfølgelig også en... Jeg skal egentlig lige se, hvad vi kan... Hvad vi mangler at fylde i. Dem der... kræver starch og æg. Så vi skal lige have smidt nogle æg over, og så skal vi lige have noget starch fyldt over. Men nu kører vi lige den her lidt væk. Fordi... Og vi har jo en hel palle æg. Ja, vi skal lige have sådan en palle, der er smidt over, og så skal vi have... æg. Og så var det lige, jeg lige at se, hvad vi kunne få for de her premium. Det kunne rent faktisk være, at vi... Ja. Det er bare mit held. okay. Det er under 100 euro. Fra top til bund. Så vi gemmer dem ikke i et år. For at tjene 127 euro. Det gør vi altså ikke. Men det vi gør... Ja, nu kommer vi til at skal bruge en frygtelig masse penge. Vi skal have ballerne fjernet fra den mark, der er i. Alle ballerne, dem kan vi lige få solgt. Og så den her mark, den har jeg tænkt mig at bruge til noget helt nyt. En afgrøde, som jeg ikke har brugt i lang, lang tid. Det kræver så lige, at vi får den fjernet fra baller og vogn, faktisk, som lige står og flyder. Vi har kørt noget gylde ud, og det er egentlig, fordi vi skal have tømt noget gylde fra vores gyldetank af. Men det, vi lige gør nu, det er, at vi skal have købt vores en ny maskine. Jeg har jo lige at finde en, faktisk. Til at flytte. Ah. 18 km i timen. Dem har jeg ikke lige overvejet. Jeg har faktisk været herinde og kigge, og der er jo kommet sådan en 36 i timen. Og 25, det er hestekraft, og den går nok ikke ret stærk. 20 i timen. 25. Ja, den her, den er meget stærkere, men vi har ikke brug for den der løftehøjde. Vi selvfølgelig købe en eltruk. Det synes jeg måske er en lille smule fros. Og den her, den blev jeg faktisk... skal vi have GPS på? Nej, det skal vi da overhovedet ikke. Der er noget fjollet noget at sætte på en truk. Men det er ikke sikkert, de kan... stemme, hvad det skal på, og hvad det ikke skal på. Jeg kunne vælge at købe den oppe i forhandleren. Men det gør jeg ikke. Så skal jeg til at ligge og køre den helt herover. Det tager 100 år. Jeg har ikke 100 år. Jeg har faktisk lidt travlt. Vi køber den, som den er der. Og så må vi prøve at se, hvad det lige er for en... Nu er det lidt dumt at sige, hvad det lige er for en slags maskine, fordi vi kan faktisk alle sammen godt se, at det er en truk. Vi har en til at køre. Der er noget med gafferne, de kan sprede og samle og alt muligt. Det var det. Det var en Palestash. Vi skulle have kørt over. Vi kunne måske egentlig bare tage og så køre dem alle sammen over. Nu er jeg så spændt på, om den står til at distribuere eller til at sælge. Så havner den herude lige om lidt igen. Det gjorde den ikke. Så er der noget med de her premium kartofler. De står ret meget i vejen, og det var ikke ret meget, vi mistede ved egentlig at sælge dem nu. Vi ikke bare lige se, om vi kunne tage et par paller ad gangen. Det kunne den da sagtens løfte. Det er heller ikke alverden, fordi der er jo sådan set ikke 1000 liter i en palle. Op 1700 i de to der. Og det er ikke alverden. Ej! Nej, så rundt. Tak. Hvordan? Og 1700. Allerede lidt i gang. Skal vi ikke køre dem der lidt væk? Jeg ved, om det er nemmere at se det indenfor. Tror jeg måske det er. Det kan lige have været, fordi det her joystick er. Vi gør en lille smule.
Vi kan den op ved at bare køre ind i den der. Det kunne vi så ikke. To der. Den der op. Ah, okay. Jeg kunne den lige nøjagtig alligevel. Vi sætter dem lidt væk. Så når jeg står og skal bruge dem, så irriterer det mig, at jeg ingen har, så står de herovre i en stor stak. Ej, vi kan løbe med at sætte dem helt ind i buskagen. Sæt dem der. Jeg håber på at kunne sætte dem der. Hør. Og det der pandekager, dem må vi nok hellere flytte. Det giver jo nok en lille smule paller af tiden. Ja, der kun er 700 liter i alle de paller, der bliver lavet i den fabrik her. Sæt dem her. Bare der var det lidt skrå. Jeg ved ikke, hvor langt jeg tør at køre på. Sætter der ikke der. Så kom vi så langt. Så skal vi egentlig bare over og have de her æg her i. Det måske være lidt en terrængående truk, så er det ujævnt sådan. Så kan vi prøve at gå ind og kigge igen, om vi ikke er ved at være... Der. Nå, hvad har vi? Pandekager, der kommer lidt af gangen. 720 cycles i måneden. Ja, det er det samme som på fritiderne. Har vi 1900 i stars. 4000 i fedt. Vi har, det er nok heroppe, vi skal kigge. Kartofler, vand, fedt, starch. Kartofler, fingerbro, vand, æg. Ja, der. Det er vi også rigeligt af. Så er alt jo sådan set den skønneste orden lige nu. Den vil begynde at være det. Vi lige flytte nogle af dem her. Nu alligevel har spenderet 37.000 på en truk. Det er egentlig fordi, jeg har en plan om at købe et stykke jord mere, men det behøver jeg egentlig ikke gøre. Det er mig, der kan løfte en sukker. Og kan løfte tre af dem. Det får vi jo at se nu. Kunne det godt. Vi kan da lige nok 3 mere. Så vi taget 6 paller, og så tror jeg faktisk, at den er ved at være tom.
ikke blive ved med at spore en palle. Den fabrik har jeg haft. Der har fyldt noget i den én gang. Så havde du resten af livet til sporen, der bare paller. Det må være fusk. Ja, så burde det noget suppe. Der kom der ikke flere. Det vil lige gøre med de sidste her. Det er... samler lige gaffel. Vi får dem ind her fra enden af. Vi kommer lige så stille fremad. Vi vil nå at stable dem en anden dag. Nu skal vi lige have gjort plads til de sidste 6 paller. Jeg tror, der kommer 6 paller. Så og sluk den. Så fik vi det gjort. Så skal vi have en klas. Den tager vi der. Vogn, den smed vi hernede, den gider vi ikke lige tage med hjem. Gør vi egentlig heller ikke lige med den anden vogn. Bare lige have den mod marken, så vi lige kan få alle de her baller her samlet. Hjem og hente en halmvogn, og så starter jeg egentlig på marken derhjemme med de firkantede baller. Oh ja. Det er vores nye big ball presser. Så når jeg har taget dem, kørt ned og solgt dem, så har jeg ordnet rundballerne. Og vi skal også slås til noget hø, men det vi skal i dag, jeg synes faktisk det er rimelig vigtigt, at vi lige når det. Bare sådan, fordi at vi, så kan vi komme i gang. Og der ligger også firkantede baller på den. Der er ikke så frygtelig mange. Så er det 2 læs, vi skal køre. Jeg tror, der lå mange flere rundballer, der kunne være. Og vi er sådan set egentlig i gang, for jeg har jo egentlig lige været inde og teste, om jeg overhovedet kan tage firkantede baller. Det er godt. Jeg kan så ikke blande dem. Kan jeg sådan set også ud. Det er lidt lige meget, vi mangler ikke halm til fodret, gør vi det? Nej, det tror jeg ikke, jeg gør. Jeg tror, vi har rigeligt. I hvert fald til næste gang, vi høster. Jeg kunne egentlig godt lige gemme de her 6-7 baller. Ja, der var lige 7. Jeg vil lige prøve at kigge, hvor mange der er. Jeg ved jo ikke absolut at have 15 baller stående af det hele, når vi nu ligesom kan lave det hele tiden. Det går en 3 måneder, inden vi skal høste. Det er 3. Der er i hvert fald rigeligt med halm. Det er høg, vi mangler. Det tager heller ikke lang tid at producere noget høg. Det er jo bare at slå det og så vende det, så kan vi faktisk allerede rive og presse det. Det er jo for... ups. En frontlæsser. Det kunne jeg også godt hellere lige passe på.
var tre mere, så jeg kunne tage. Der er jo selvfølgelig, var der ikke noget med, at der var noget mere af de her baller, han der var i rundballen. Det mener jeg, da jeg fandt ud af. Og jeg kører ned, så må vi prøve at kigge dernede, om jeg kan hitte ud af at få det læsset af i dag. Så må vi prøve at se, hvor meget vi kan få. Og det læsser, så skal vi op og have samlet alle rundballerne bag. Så må vi prøve at kigge, når vi kommer derhen. Jeg så faktisk lige, ham der kører frilægger kartofler, han kører stadigvæk. Jeg er faktisk lidt imponeret over, at han ikke har smidt det hele fra sig, og så bare taget hjem uden at fortælle det. Det plejer de at gøre, når jeg bruger workers. Nå. Jeg kan lige prøve at se, om jeg ikke lige kan få det at læse af. Nå, men man bare lige kan gøre sådan der. Ikke sådan. Så Y. Noget med B og Y. Sådan. 24.500 for de par baller. Det var altså alligevel imponerende, at det kan godt betale sig og så nogle afgrøder, vi kan presse. Det kan godt være, at vi ikke får lige så meget for bede og bygge, som vi får for raps, men vi får 24.000, så er to marker, vi kan få 24.000 for, men jeg synes alligevel, at det er meget at få, fordi nu mangler det jo stadigvæk lige at rykke nogle rundvalg, selvom dem er der ikke så frygteligt. Jeg ved, hvorfor de holder der. Jeg er bange for at køre forbi, fordi de ved, at jeg kommer. Det er han da snart færdig derinde. Han mangler så lige lidt i enderne. Hvad var det? Nå, jeg kører hjem og samlet alle de her rundballer, og så skal vi lige ned og have kørt gyldepost og jord, og så skal vi have fat i en ny maskine. Den køber vi nok ikke. Den leaser vi sikkert, ligesom vi gør hvis meget andet. Vi skal kun bruge den ene gang lige forløbet. Det kan godt være, vi skal bruge den mere. Men lige forløbet, det er bare lige et forsøg, jeg lige skal lave, hvordan det her det egentlig fungerer, fordi at, det er ikke noget, jeg lige har prøvet så tit før, at vi skal i gang med. Så hjem og have baller, ned og sælge dem. Hjem og have en gyldevogn, ned og gøde en mark, og så skal vi i gang med at lande. Vi lige prøve at kigge, om jeg har været rimelig heldig med det her gødning her, eller om det bare er rent ud over det hele, uden egentlig at ramme noget som helst, det skulle. Og nu skal vi slå ham manden i en hvid skjort, så han ikke lige får gødning. Han er nok blevet ret vred. Nå, hvor vi kører hernede. Der mangler lige lidt. Det må vi lige se, om vi lige kan få fundet, hvor det er her. Ikke sikkert. Det er jo her, det er fuldstændig muligt at se. Og så overhovedet ikke der. Det var lige ned her afsted. Vi prøver her. Jeg har da en halv tank, så vi har nogle forsøg at gøre med.
inden vi skal hjem og fylde den op igen. Ja. Åh, lige der. På den ene, så skal vi sådan set have været den anden vej her. Det kommer vi ikke der i hvert fald. Nå, så kører vi derover og tager den lille stribe herover. Den er jo helt herover. Ja, det ser faktisk ud som om den starter her. Nå, vi starter i hvert fald her. Det her, det må være cirka lige mellem to træk. Så herover og kig. Ja, vi tager den her. Burde det faktisk have fået det hele. Det er... Der er lige et hjørne der, og... Nu prøver vi lige at se, om jeg ikke lige kan bruge de sidste 26% ned i de her hjørner her. Vi har sådan set egentlig rigeligt med gylde, og vi skal helst gerne have brugt noget af det. Kære knap. På det hjørne, så er det det hjørne herovre. Der er fyldt ved køren. Tanken er fuld. Ikke værre mere. Og det er kun lige heroppe, vi skal op. Jeg er lidt spændt på, om vi kan så direkte med den såmaskine, vi skal have lejet. Når hjem med den her, så må vi herned lege en såmaskine igen. Jeg tror, det bliver Klasen, der kommer til at køre med den. Jeg tror, John Deere er for lille. Så jeg drøner lige hjem med den her, så får vi lige fyldt op. Så kører jeg herned igen, og så får vi lige leveret nogle af de ting, vi skal bruge herned. Det bliver lidt spændende. Vi kan lige tage frontlæsseren med, og kaldegaffel, for jeg mener så også, det passer på John Deere. Det kan godt være, at jeg kommer til at skulle bruge det. Så vil det være praktisk bare at have det, men jeg gider ikke at køre rundt med det og så. Nu vil vi jo sætte det på John Deere, når vi lige skal bruge det. Så er det hernede, så har vi en teleskoplæsser herhjemme, og har vi en frontlæsser nede på den anden gård. Det er fabrik, det er virkelig, vi skal kalde det. Så. Lige fylde den igen. Så kan vi prøve at gå herind og kigge ind ved køerne. Så er der heldigvis noget hver gang. Det kan heldigvis ikke være så frygteligt meget. Det er der også meget mælk igen. Mælk. Når man vil købe en stor mælkevogn. Tænkte jeg bare på det. Januar, februar kan vi få allermest. Hvad har vi at køre mælk i? Var der ikke et eller andet sidste gang? Nej, det er eller nej. 8.000 liter. Det græber mig af. Har vi ikke godt kun i januar? Jo. Kan vi jo rent faktisk nå det til næste gang? For det ser vi, hvad vi ejer. Vi ejer ikke engang en stor tankvogn. Og det må jeg heller ind og prøve at se, om vi ikke kan få skaffet på en eller anden måde. Det ville da bare være lidt sjovere. Frontloader, den skal vi have med. Så af med gyldevognen. Og skal vi lige... har vi en frontvægt? Det har vi.
Det kan godt være, at jeg får brug for en frontback, det er ikke sikkert. Nu tager den med. Væk til at lægge et kryds bag. Nå, der. Vi ser, om vi lige kan have frontpladserne på samme tid. Det bliver lidt spændende. Jeg tror slet ikke, hvad vi kunne få for mælk. Og det er jo lige meget. Vi kan få lige så meget i en måned med. Bum. Nu kom på. Så står der en balle der. Og den kan vi da bruge til at fodre med. Nå, jeg kører lige derned, og så skal vi ind og kigge på maskiner og lege. Så er vi her. Det var sådan set dumt at tage en front, som vi har ned, når vi har en truk. Men er det ikke sikkert, at trukken den kan nå? Så især, om vi kan få den front. Ja. Kunne vi ikke lige prøve at dænke den frontvægt? Det kunne da være, at det måske gik lidt anderledes. Gjorde det ikke. Det var som skudt ud af en kanon. Så kommer det spændende øjeblik. Vi skal ind, vi skal slukke den, og så skal vi ind og kigge på maskiner. Vi skal have en planter. Og det skal ikke være nogen af dem der. Det skal være Sugarcane Technology Single Row. En række. Er det klogt? To rækker. Det er lige så ringe. Men dog lidt bedre. Hvordan man lige fylder den her, det ved jeg ikke. Jeg går ud fra, at man bare smider en palle herop. Tager den selv. På en eller anden måde. Den kan så to rækker ad gangen. Den kræver 200 heste. Hvor mange har vi? 205. Det er da rigeligt. For at se fransk og sådan set nok, og lige bruge nogle heste til at trække sig selv. Vi skal lige ud af det her, og så skal vi lige ud af den der, og så skal vi lige have det hele leveret hernede på gården. Ej, den er mig. Prøver vi den der. Vi kan ikke lave noget som helst om. 12 km i timen, den er 2 meter bred. Koster 4300 lige. De penge, de kommer jo mange gange hjem igen. Skal vi ind og have fundet noget at fylde i, og jeg har ingen idé overhovedet, hvor meget der skal i. Jeg vil ikke bare prøve at købe. Prøv at købe en. Så kan vi se, hvor langt den rækker. Ja, den er også gødning, den der. Kan den da? Skal der jo fylde noget gødning i? Det ser jo faktisk ud, som om det er flydende gødning. Nå, vi må lige prøve at have det spændt for. Ej, den ser også stor ud, den planter den her. Jeg ved ikke lige, hvorfor den skal være så stor, så det er job. Kan tage gødning. Nå, det må vi jo have skaffet så. Jeg ved ikke lige, hvor meget gødning vi har stående hjemme på gården. Har vi overhovedet noget gødning? Hjemme og kigge. Og det der sprøjtegift. Der er faktisk en gødning der. Ja, 634 liter. Nå, men det får jeg lige fragtet derned, så vi simpelthen lige kan få det læsset. Ja, den kan jo overhovedet ikke løbe for højt nok. Jeg ved ikke. Når det skal derop. Ja. Der får vi nok heller ikke op med frontlæsset, skal I bare se. Vi gør noget andet.
hvad sådan der. Det var forkert. Sådan set lige have trukken, fordi vi skal lige have sukkerrør læsset, hvis vi kan. Og hvad er alt vores maskineri her, det er rent faktisk er for småt. Finder vi ud af. Prøver vi lige først med de her 2.000 liter. I kom der lige i der. Det kunne vi da alligevel at gøre. Så havde det faktisk været rart, hvis der havde været GPS på traktoren. Jeg er ikke helt vildt god til at køre lige. Hvor er marken mest lige her? Det er lidt lige mig, tror jeg. Kør herover og starter. Vi får se, hvordan det virker. Vi behøver nødvendigvis ikke komme helt ud i kanten. For sådan set kunne køre ved siden af en optag. Og vi får den lige startet op. Vi har pakket den ud. Nu må vi se, om den kan så direkte, eller om der skal harves inden der. Der burde ikke skulle harves inden, kan jeg lige sige. Alt er sådan set heller ikke. Men den bruger... Det går stærkt med at bruge sukkerrør. Og vi kommer til at skal bruge nogle stykker af de kasser der. Vi har brugt 300 liter på en række. Uff, glemmer jeg nok at tælle rækker, men burde man måske lige gøre. Jeg har en idé om, hvor meget jeg bruger. Jeg har ikke lyst til at køre for mig, for jeg får det aldrig brugt. Altså. Jeg vil lige prøve sådan nogenlunde at tælle, hvor mange træk jeg kan køre. Og bare nøjes med at finde en pal lige i gang. Og det her, det er tredje træk. Så vil jeg egentlig gætte på, at der er 1.000 tilbage. Vi kommer helt herop. Ja, der er lidt mere end 1.000. Tre træk. Hvor meget af marken har vi taget? Så er der to palle. Ja, vi skal i hvert fald have fire paller mere. Det er mit bud. Nej, det skal vi i hvert fald ikke. Jeg har en forkert. Vi kan sådan set køre tre træk mere. Jeg kan. Jeg har to paller mere. To, så har vi nået i overskud. Hurtigt. Det går da sådan set ind i mig nemt det her. Så kan vi lige prøve at tømme maskinen med en gang. Vi kan lige fylde ind igen. Så. Vi kan lige prøve at se, hvordan det ser ud, når det hele er sået til. Mærkelige klasser af ligner kalk, der ligger på jorden over til venstre. Lige hvordan. Mm. Vi når lige knap nok halvfærdigt med marken. Vi er desværre nødt til at købe to paller mere.
ved jeg heller ikke lige, hvor dyre de var. Det holdt jeg jo ikke øje med. Sikkert, de er så frygteligt dyre. Men. Det er det at lege maskinerne her til, for jeg tror ikke, at der er nogen, der har lavet nogen mods og gjort dem billigere. Dem vil man bare have 20.000 op for at låne en harvester. Dukkerøres høst. Så er den ved at være tom. Ja, to paller. Det må jo blive det. Det nubber vi lige herinde fra. Paller. Pæn. De koster 380. Ja, så er det faktisk måske lidt skæv og brok over, at jeg ikke har råd til det. Sådan er det bare. Det koster dog at købe 19 euro at få den leveret. Det er røveri ved højlys dag. Det er sikkert per palle, det koster 19. Det er omkring 400 euro per palle. Men de tjener sig selv hjem igen. Op med den. Jeg synes ikke, der kommer mere sukker ud af den maskine, der tiden med kører sådan, så det er også ret langt. Men det får ikke at komme helt hen på eftermiddagen, for der er jo bælrammen nok. Så nu burde vi have nok til resten af stykket. Går jeg i hvert fald ud fra. Ja, og så er der lige en helligdag, men det må vi lige prøve at kigge på bagefter, om det er noget, vi skal gøre noget ved, eller om det bare er noget, vi skal lade være. Så kører jeg i hvert fald lige resten af det her stykke her, og så må vi have den her med dyre maskine afleveret igen. Så vi ikke skal betale flere tusind i ekstra leje, fordi vi lige bor en hand over en time mere, så jeg er tilbage om et par minutter. Kun lige en anelse herover, så har vi jo. Jeg tror faktisk kun, at jeg har prøvet det her sukkerrør én gang før. Og jeg kan ikke huske, hvad mappet det hed. Det hed Estancio Le Pazzo. Det var en af startermapsene i 2019. Men det gav god mening, fordi det var over i Sydamerika, et eller andet mappet, det skulle stamme fra, så derovre, der har de sikkert en masse sukker. Og det har vi nok ikke lige her, hvor det her map, det stammer fra. Men det er lidt lige meget. Vi må alt. Næsten. Sådan er at snyde penge ind. Det gør vi heller. Prøver at tjene dem selv. Hvis vi ikke kan tjene dem selv, så må vi bare gøre noget andet. For at komme til at tjene dem. Grunden til at vælge at bruge den mark her til, det havde jeg lige at kigge på, om jeg kunne finde en mark, som vi kunne købe og høste, da der var på den, og så så sukkerrør ind. Men jeg kunne ikke finde noget, der lige passede til en ordentlig pris. Det kræver, det er, at man kan komme rundt om hele marken. Derovre, der blev det så lidt svært at betræne. Vi skulle helst kunne køre rundt, fordi vi skulle gerne finde noget høstmad. Og den worker til at køre høst, så kan vi køre selv ved siden af.
derfra. Det er lige nogle af de her helligdagsen, alle de her ting, man kan tage. Bare når vi nu lige er her, og vi nu lige har sukkerrørene selv. Vi kan køre os ikke længere ud i kanten derude. Det kan være lidt lige mig, fordi der kan vi ikke komme rundt ud alligevel. Og der er ikke et eller andet sted hernede. Og det synes jeg, men det er den nok ikke. Der. Så. Sluk for. Så burde jeg faktisk tømme den. Sukkerrøren jo, jeg tømmer den. På begge dele. Så leverer vi den lige tilbage. Isede maskiner. Køn. Så. Er den væk. Så kan vi tage de her to paller. Nå. Ja, der kan man bare se. Det der, det er jo sådan set egentlig gødning. Det der, det er jo sådan set egentlig blevet til almindelig såsød. Nå, pyt nu af med det. Det var sådan spillet ville have, det skulle være. Så blev det sådan. Det kan vi da bedre bruge, end at bruge sukker. Nå, den kan vi ikke stable sådan to her ovenpå, men så vi lige køre dem væk på samme tid. Det var sådan set været super. Vi kunne det. Flot, så sætter jeg ham faktisk ret flot, så kommer jeg til at køre ind. Det må kunne gøre det. Så er væk med dem. Før vi skulle bygge et eller andet skur til bare at løse paller. Det her, det kan egentlig bare få lov at stå her. Men der er ikke et eller andet med sukkerrør, det kan jeg gro tre gange. Inden det skal sås. Men jeg kan huske. Og så skal vi gå ind i scenen, bare for en god ordens skyld, at vi kan få for sukker. Vi har fundet det. Der. Ja, august og september. Hvad med mælk? Mælk, det var det, vi kunne få meget for nu. Vi kan lige prøve at se, hvor meget vi kan få. 2200. Jeg havde egentlig 18.000. Det er 36.000. Og så er det jo... Det er faktisk en del. Det skal vi have sådan næste gang. Vi kan faktisk køre tre gange for at sælge det hele, men vi kan køre hen til... At the mayors. Det er nok ikke det, det giver bedst. Det giver ikke ret meget mere, men vi skal køre i lang, lang tid. Nå, det hele det kører nærmest som det skal. Og hønsen har fodret. Vi har fået... Jeg har jo den mark med sukkerrørene. Jeg skulle egentlig gerne være gødet. 100%. Det er den også. Den skal vi ikke gøre ret meget mere end hvis der kommer ukrudt. Det kan jeg sagtens finde på at gøre. Hvad med kalk? Ups. Oh, den mangler lidt kalk. Vi når ikke mere i den her episode. Og med det vil jeg følge sig tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Ej så længe.